sidder her sammen med Mads Thamsen og Markus Hovborg. Hvad går I rundt og laver lige nu? Jamen, vi er lige i gang med at få de sidste ting på plads. En musical i miljø. Jeg har kulisser, og vi er lige i gang med at få de sidste ting ind. Det lyder rigtig godt. God arbejde til jer. Tak. På høj tryk og på nærværelset. Elisabeth. Nå, Martin T.C. Hvad har du gang i? Jeg er i gang med at male til en tabestol. Ja. Er det spændende? Ja, det er det faktisk. Det er sjovt meget, at prøve at male. Det var det hyggeligt. Sammen med to virkelig seje drenge. Hvilket værksted er I? Vi sidder oppe i Klimmeren. Hvad laver man deroppe? Man klipper og klister og syrer og flytter rundt på ting. Det lyder virkelig hyggeligt. Mm. Tak for det. Ej, nu er det så en kulisse til musical. Synes I, det er hyggeligt? Ja. Ja? Er det en af de eneste, I kan svare? Det er bare rigtig hyggeligt. Ja? I går bare og hygger herude? Yes. Ja. Glæder I jer til musical? Ja. Er det sådan rigtig meget? Ja, jeg tror, det bliver rigtig godt. Ja. Kommer jeres familie? Ja. Det gør vi. Nice. Jamen, I må have en fortsat god dag. Hej, hej.